forældre gennemtjekker ens værelse. Oprydning. Mor, jeg har pudset min væg. Skynd dig nu at komme. Nu har dit værelse bare været rent. Kunne have gjort bedre her. Hvad er det? Nu tjekker jeg din væg. Hvad fanden er det her? Du har 5 minutter til at rydde det her op. Og det er sådan, at der er børn. Jeg må hellere skynde mig, at den surmule kommer tilbage. Fem minutter senere. Hvad er det der? Din væg. Hvorfor? Hvad er det, du har brugt? Altså, jeg er fucking våd, mand. Hvad er det, du har brugt? De vådeste vådservietter, vi har. Tør, men... Undskyld, jeg siger det forkert. Tør med noget ordentligt papir nu. Var det min mors muffin? Hvad kan man bruge andet end skrald? Det her! Klokken 1 om natten. Altså, har du tænkt dig at gå rent på din væg? Altså, hallo? Hvad? Altså, du skal rydde op. Undskyld, jeg nåede det bare ikke lige. Klokken er ikke engang så mange. Dit pattebarn. Jeg siger, at klokken er 1 om natten. Altså, den er kun klokken 1 om natten, ikke også? Jeg siger, klokken er... Tag jeg ikke lige af dette videoklip. Altså, klokken er kun 1 om natten. Kom så i gang. Klokken er 1 om natten. Hallo, vil du have, jeg skal rydde op, eller vil du have, jeg skal sove hver frisk Altså, rydde time? op. Rydde Altså, op. er det kun det, du tænker på? Ja. Nå, men så sover jeg. Prøv at høre, hvis du ikke snart kommer op, ikke også, så tvinger jeg den ud af trapperne. Jeg bliver i min seng. Nu kommer du altså med ned. Au, jeg skal nok rydde op. Det var da godt at høre.